Medicinen stiller spørgsmål. Er det sådan, du gerne vil være? Ligesom diagnosticeringsprocessen og udfyldelsen af skemaer stiller spørgsmål, følger der også med den medicinske behandling af ADHD en række spørgsmål. Den medicinske behandling påvirker centralnervesystemet og derfor også helt basale funktioner. Mange af de mennesker, jeg har interviewet, fortæller, hvordan de oplever en større ro i kroppen og en øget evne til at koncentrere sig. Men alligevel er der stor forskel på, hvordan graden af disse forandringer erfares. Nogle oplever helt praktiske forandringer i hverdagen, når de pludselig ser sig selv tage opvasken eller læse godnathistorie for deres børn uden afbrydelser. Forandringerne synes ved første øjekast minimale, men når selv elementære opgaver i hverdagen altid har været forbundet med besvær og dårlig samvittighed over ikke at være i stand til at varetage disse, er det en stor lettelse pludselig at mærke, hvordan hverdagen bliver nemmere. Andre oplever forandringerne som en voldsom ændring af hele deres måde at erfare på, fordi roen i hovedet er så altomvæltende i forhold til det tankemylder, der altid har eksisteret. Henriette er en af dem, der netop var overrasket over medicinens virkning til at starte med. Citat. Henriette. Og jeg kan huske den første dag, der var jeg meget spændt og tænkte, det virker garanteret ikke. Jeg fik Ritalin som det første. Så kom jeg hjem, og så var der stille, og så tog jeg pillen. Og så, da der var gået 20-25 minutter, så var der ikke sket en skid. Det er lort, det virker ikke. Det er kraftstejme for galt. Jeg var jo blevet skuffet. Så gik der et stykke tid, så lige pludselig, så var der bare helt stille inde i mit hoved. Jeg lover dig for, at der var stille. Og jeg stod sådan, alt strittede på mig. Jeg ræsede hen på sofaen og satte mig der og ventede på, at det gik over, for det var fandme forkert. Henriette griner. Mika, det havde du aldrig prøvet før. Henriette, aldrig. Og så blev jeg siddende derovre, til det gik over. For det kunne jeg ikke manøvrere i. Det var forkert. Det var så vanvittigt. Mika, hvad havde du forventet? Henriette, ingenting. For hvad skulle jeg forvente? Der var ingen, der havde fortalt mig, hvordan andre havde oplevet det. Der var ingen, der havde givet bruge tid på, hvad jeg skulle forvente. Udladelse. Der gik ikke ret lang tid af det her Ritalin. Der fik jeg en fornemmelse af, at jeg var skudt i roen. Fuldstændig. Jeg lover dig for, at den var gal. Så var der ro. Så var der kaos. Så var der ro. Og så var der kaos. Citat slut. Og for medicin har betydet for Henriette, at hun fænomenologisk oplever verden anderledes. Hendes udgangspunkt for at skabe erfaringer er forandret, og hun er overvældet af den nye tilstand. En tilstand, der til med forandrer sig i løbet af dagen, afhængigt af, hvor stærkt medicinen virker. Henriette startede sin behandling med en form for medicin, hvis virkning hurtigt ophørte, og hun tog derfor flere piller i løbet af dagen. Det betød samtidig, at effekten af medicinen naturligvis svingede fra time til time, og at hun derfor hele tiden måtte forholde sig til skiftende sindstilstand. Virkningen af psykofarmaka er blevet debatteret både i den offentlige debat og inden for kritiske videnskabelige discipliner. Hvorvidt medicinen eliminerer symptomer på lidelser, forstået som tilstande individet lider under, og derfor giver individets sande selv mulighed for at komme til sin ret, diskuterer psykiater Peter Kramer 1994 i relation til antidepressiver og depression. Hvis lidelse er noget, individet rammes af, kan dette objekt, lidelsen, fjernes ved brug af psykofarmaka. Modsat mennesker, der eksempelvis udvikler depression, har mennesker med ADHD efter sigende haft lidelsen det meste af deres liv, og man kan derfor ikke på samme måde tale om, at medicinen genetablerer et selv, før lidelsen slog ind, i tilfældet med ADHD. Alligevel er spørgsmålet om medicinens virkning på den enkelte selvopfattelse dukket op i mine interviews. En kvinde, Annette, der er sidst i 30'erne, har haft ADHD-diagnosen i et halvt års tid, da jeg taler med hende. Annette fortæller, at hendes ADHD indimellem får hende til at reagere på måder, hun ikke genkender som sig selv.
men at medicinen hjælper hende med at kontrollere sig selv. Citat. Jeg skal i hvert fald vende mig til at komme på medicin. Der er mange af tingene, der har været rigtig gode for mig, fordi jeg synes, jeg er blevet meget mere rolig over for børnene og farer ikke lige så nemt op. Og det føler jeg jo er mere mig. Hvor jeg nogle gange følte, at det ikke var mig selv, der tændte af, men hvor det var noget andet, der gjorde det for mig, men hvor jeg nærmest blev forskrækket over min reaktion. Og der har jeg kunnet mærke, at medicinen har hjulpet mig rigtig meget til at bevare roen og være, som jeg helst vil være. Citat slut. Som det fremgår af Annettes fortælling, hjælper medicinen hende til, i nogle situationer, at blive en udgave af sig selv, hun ønsker at være. Medicinen bliver en form for potentiale i pilleform, note 4. Trivelli 2014, 159. Disse små piller, i alverdens farver og pakket ind i plastik, rummer muligheder for forandring og nye måder at være og opleve på. Men for at tilpasse og vurdere effekten af behandlingen, er det nødvendigt at tage stilling til, hvorvidt denne nye tilstand er ønskværdig, og i så fald i hvilken grad forandringen ønskes. Annette og Henriette må begge forholde sig til ændringer i deres måde at være og opleve på. For medicinen ændrer på noget. Den skaber et nyt udgangspunkt for erfaring. Og den spørger, er det sådan her, du gerne vil være? Er dette den rette normalitet? Den medicinske behandling kræver ofte rent praktisk en vurdering af dosis og præparat, hvorfor den diagnostiserede må mærke efter og vurdere virkningen af medicinen i relation til den ønskede, men dog på mange måder ukendte fornemmelse, adfærd og tilværelse. Men hvordan vurderer man, om man har opnået det rette niveau af medicin, og hvornår er man den, man gerne vil være, og lever den hverdag, man gerne vil leve?